I denne video lærer du at danse Ticket to the Blues. Det er en line dance på 32 tællinger. Der er ikke nogen restarts, og der er ikke nogen tags. Det er en dejlig begynderdans, der er komponeret af Niels Poulsen i 2015. Og musikken, det er One Way Ticket med Eruption. Først så får vi styr på grundformen, altså de 32 trin. Bagefter så sætter vi fokus på to steder i dansen, hvor man kan lave nogle drejninger, hvis man har lyst og overskud til det. Når der er styr på grundfiguren og drejningerne, så sætter vi musik og dans sammen og giver den fuld skrue. Lad os komme i gang med sektion nummer 1. Vi har vægten på venstre fod, fordi så er vi klar til at rokke frem på højre. Vi siger rock og recover, og så er der et coaster step. Coaster step. Et coaster step, det er der, hvor man går tilbage, samler og igen frem. Det prøver vi en gang til, så vi siger rock, recover, coaster step. Anden del minder meget om, man siger rock, recover. Og nu skal vi et chassé over venstre skulder. Et chassé. Så vi starter med at kigge på klokken 12, og vi slutter med at kigge på klokken 9. Vi sætter sektion 1 sammen. Så vi siger rock, recover, coaster step, rock, recover, et chassé. Vi tager sektion 1 en sidste gang, hvor jeg tæller i stedet for at sige af trinets navne. Så vi siger 1, 2, 3 og 4, 5, 6, 7 og 8. Så er vi klar til sektion nummer 2. Vi bevæger os først mod venstre. Det gør vi ved at krydse højre fod foran, så vi siger højre, venstre, sailor step. Så højre, venstre, lidt bag på højre, lidt bag på venstre og frem på højre. Den sidste gang, så vi siger højre, venstre, sailor step. Og nu skal vi mod højre. Krydse først venstre foran, så vi siger venstre, højre til højre side. Og så kommer der bagved kryds, venstre fod bagved, højre fod til siden og venstre fod krydser foran. Vi prøver at tage det i en køre, så vi siger højre, venstre, sailor, step, venstre, højre, bagved, kryds. Sektion tager vi nu på tælling. Så vi siger 1, 2, 3 og 4, 5, 6, 7 og 8. Godt gået. Det er sektion nummer 1 og 2, og det sætter vi sammen nu. Så vi siger rock, recover, coaster, step, rock, recover, et chassé. Højre, venstre, sailor, trin, venstre, højre, bagved, kryds. Lad os gå videre til tredje sektion. Det er en boks. Først går man til højre, så går man frem, så går man lidt til venstre og tilbage. Trinene siger højre fod til siden og samle frem på højre fod med et chassé. Et chassé. Nu skal vi til venstre med venstre fod. Samle med højre og tilbage på et chassé. Det er venstre fod. Et chassé. Det prøver vi. Vi siger højre samle et chassé. Venstre samle og et chassé. På tælling siger den 1, 2, 3 og 4, 5. 6, 7 og 8. Nu er vi kommet til fjerde og sidste sektion. Der skal vi baglæns. Vi starter med at gå baglæns på højre fod. Så vi siger højre, klap, klap. Tilbage på venstre, klap, klap. Så rokker vi tilbage på højre og recover og kickball change. En gang til. Så vi siger højre, klap, klap. Venstre, klap, klap, rock, recover, kick, ball, change. Tælling siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 og 8.
Nu har vi prøvet alle 32 trin. Jeg foreslår, at vi sætter det sammen. Så vi starter forfra med at kigge på klokken 12 og siger rock, recover, coaster, step, rock, recover, it's just it. Højre, venstre, saler, trin. Venstre, højre, bagved, kryds. Højre, sammen, et chassé. Venstre, sammen og et chassé. Gå, klap, klap. Gå, klap, klap. Rock, recover, coaster, step. Jeg håber, at du kunne følge med. Hvis du kunne følge med, så hæng med, fordi så går vi videre til at prøve det på til det nye væg. Hvis der er noget, der driller, så spol tilbage og øv dig nogle flere gange. Vi prøver nu at tage de 32 trin, men til væg nummer 2. Så vi siger rock, recover, coaster, step, rock, recover, et chassé, højre, venstre, saler, trin, venstre, højre, bagved, kryds, højre, samlet, et chassé, venstre sammen og et chassé. Godt gået. Nu skal vi prøve at tage to vægge i en køre, så vi tager tredje væg og fjerde væg. Og måske sætter jeg tempoet lidt op, så det matcher bedre den musik, vi skal danse til. Har du vægten på venstre fod? Er du klar til at prøve tredje væg? Det gør vi nu, vi siger rock, recover, coaster, trin. Venstre, højre, et chassé, højre, venstre, saler, trin, venstre, højre, bagved, kryds, højre, sammen, et chassé, venstre, højre, tilbage, gå, klap, klap, gå, klap, klap, rock, recover, coaster, step, rock, recover, coaster, trin, venstre, højre, et chassé, højre, venstre, saler, trin, venstre, højre, bagved, kryds, højre, venstre, et chassé, venstre, højre, bagved, kryds, gå, klap, klap, gå, klap, klap, rock, recover, og til sidst en kickball change. Jeg tror, jeg kommer til at sige forkert et enkelt sted. Jeg håber ikke, at det forvirrer dig. Jeg tænker, at vi skal prøve at gå videre til det med de to drejninger. De to drejninger er i starten af dansen. Det er den første sektion, og vi har indtil nu danset den på den her måde. Rock, recover, coaster, step, venstre, højre, et chassé. Den første drejning, der kan man sige, rock, recover en helt omgang rundt på et chassé-trin. Så i stedet for coaster, step, så laver man et chassé, hvor man danser en omgang over højre skulder. Lad os prøve det. Vi siger rock, recover, et chassé. Den næste drejning kommer lige efter. Man siger rock, recover. Nu kan man dreje over venstre skulder. Ikke bare en kvart omgang, men en og en kvart omgang, så man stadigvæk lander på væg nummer 9. Man siger rock, recover, et chassé. Og så skal man være klar til at gå videre. Vi prøver at gøre sektion en gang til i sin fulde længde med begge drejninger. Så man siger rock, recover, et chassé, rock, recover, et chassé. Og så går man over i anden sektion. Husk på, de her drejninger, det er kun hvis du har lyst og overskud. Det er helt frivilligt. Her på mit gulv, der er lidt glat, i hvert fald med strømpesokker, så vil jeg undlade at gøre det. Men når du danser Ticket to the Blues derhjemme, så vælger du selv, om du har lyst til at dreje eller ikke. Nu har vi fået styr på grundformen, altså de 32 trin og de to drejninger. Så nu sætter vi det hele sammen og prøver at danse dansen til musik. Oh, oh, oh,
5, 6, 7, 8.